Det er nok den update, som en sejler allermindst har lyst til at skulle lave. Jeg har været ude i dag i en tordenstorm, og det har ført til, at jeg til sidst måtte kalde efter hjælp fra den svenske kysttjeneste. De skulle sende en båd ud og hente mig. Og jeg ramte en sten. Det skulle selvfølgelig vise sig, at jeg har tabt bulben eller torpedoen på kølen. Ja, hej med jer, Anders. Anders hedder det hedder jeg. Hej med jer, venner. Det hedder I. Jeg har jo købt en båd heroppe i Sverige. Det hedder en Mini Transat. Det er en 6,5 meter lang havkapsejler. Jeg har nogle drømme om at sejle langt ud i verden. Og selvom jeg har et par både i forvejen, så er der ikke rigtig nogen af dem, der helt kan opfylde det, som jeg gerne vil med dem. I hvert fald ikke til det formål. Så nu står jeg i Stockholm og skal sove her i nat, og så skal jeg sejle afsted i morgen. Det er svensk romantik på den helt store klinge. Små både, der ligger og vugger inde i skærgården, og små røde hytter. Så sejler jeg med min nye bedste ven, autopiloten, som hjælper mig igennem denne her voldsomt store skærgård. Med 2 babystoler for at teste, om man kan lave kaffe på sin primus, mens den sejler. Nu ser jeg sgu lige, om jeg kan få liv i den. Nu tænker du, når det hedder en mini, er det så fordi det er en meget lille båd? Ja, det er derfor. Jeg ligger... ja, det er første gang jeg ligger her. Ham meget småt. Jeg prøver lige at filme lidt rundt her, så du ligesom kan få en fornemmelse af. Det der står lige ved siden af mig, det er kølen. Og den kan trimmes til siderne, så båden ikke krejer for meget. Så der sidder 2 store fede udvekslinger. Nu har jeg været nødt til at pille den af kølen, fordi ellers kan jeg jo ikke være her. Der sidder en på hver side, der sidder en derovre. Ja. Og så er al elden lige her ved siden af mig, det er jo smart. Så jeg kan kigge på det, hvis jeg vågner i nat. Og batterierne er også lige her. No. Og derovre på væggen, der hænger selvstyren. Eller autopiloten, om du vil, og deroppe, der hænger noget GPS-system. Kan du se det? Der. Så jo, det er en meget lille båd. Og nu, jeg ligger helt ud til men jeg har været i toppen af masten i dag. Det bryder jeg mig ikke om. Og jeg ligger her, og jeg kunne jo godt finde på en masse gloser om, hvor dårligt jeg ligger, og hvor meget jeg hellere vil ligge et andet sted. Men sandheden er jo den, at jeg vil. Jeg drømmer om at komme ud og se verden fra søsiden, og jeg tror på, at det er skibet, der kan tage mig derud. Og jeg er jo hverken millionær eller noget, der ligner, så jeg er jo også... Det skal jo give mening, så det skal jo passe til det niveau, jeg har, hvis man gerne vil kunne sejle flere år i træk, uden at komme hjem og arbejde hele tiden, eller tage hyre ude rundt omkring ude i verden.
så må man jo få det til at ske. Jeg tænker, det er det, jeg gør. Og det har jeg nu rigtig godt med, men så må man ligesom også sluge nogle kameler, ikke? Og en af dem er at klatre op i en 12 meter høj mast, for at sætte en antenne i mastetoppen, og en anden er at sove på en bænk, der er, altså, prøv at se, hvor lidt plads der er til mit ben. Men sådan er det. Det er hyggeligt, at I kigger med. Så føler jeg mig ikke helt så alene, når jeg ligger her i den svenske skærgård og prøver at se skønheden i det uskønne. Det her det er første dag. Jeg har sejlet før sømil. Det er pisse langt, og det har stormet, og jeg har sejlet mod vinden. Og her til sidst så begyndte det at blive regnvejr og knap så trist, og jeg tog det ene sejl ned. Til dem, der ved lidt om sejlsport, så har jeg taget fuggen ned, så jeg kun sejlet med 2 reb i storen. Og kunne så holde en lille ankerplads op på et meget, meget hårdt kryds, hvor jeg nærmest lå stille, fordi jeg skulle gå så højt uden fugt på. Nu ligger jeg for anker lige midt i pladsen, og jeg tænker, at det er ikke sådan et drømmescenarie at ligge lige midt i det hele, så jeg regner med, at vinden lægger sig lidt, og regnen måske prøver lige at slappe lidt af. Og så vil jeg tage min lille elmotor på 0,4 hestekræfter, der nærmest ikke kan skubbe mig imod vinden, og se om jeg kan komme lidt tættere på kysten. Nu er det blevet aften, og jeg ligger her igen i min mini Transat her i Stockholm, efter endnu en dags sejling. Jeg har sejlet i 12 timer. Sejling, det hedder sejlads, det er fordi jeg er i Sverige. I dag har været en på alle mulige måder magisk dag. Det er jo, jeg prøver jo virkelig at, som jeg sagde til at starte med, at se skønheden i det uskønne, ikke? Fordi det er en pisse ukomfortabel båd, ikke? Og den krænger af helvede til, og det stormer rigtig tit og meget, og der er kæmpe bølger, og jeg sejler ud til Østersøen, og dagen i dag har virkelig været den mest komplette af dem på den måde forstået, eller komplekse kan man også sige på den måde forstået, at der har været store op- og nedture, både sådan sejladsmæssigt, fordi det har både været pisse dårligt vejr og regnet af helvede til, at det har også været rigtig smuk solskin. Og jeg synes sådan set, at jeg synes en del af det her projekt jo også handler om det her med på den mentale side, at opleve, at man møder noget modstand i livet, og så stadigvæk være i stand til at bevare sit, jeg skulle til at sige gode humør, det lyder så simpelt, ikke? Måske ikke bevare det, men så i hvert fald få det tilbage rimelig hurtigt, så man ikke når at dyrke den negative sindstilstand alt for længe, ikke? Og det synes jeg på mange måder i dag, altså jeg har kæmpet med, til jer der er sejlere, så vil I kunne forstå, at jeg skulle holde en ø op, og jeg kunne ikke holde den op, fordi at bølgerne fra Østersøen, de var modsat vindretning, så jeg blev hele tiden presset nedad, væk fra vindøjet, kan man sige, hen mod nogle rigtig lede skær, som der er rigtig mange af, og de er både over og under vandet, så nogle af dem kan man se, og andre af dem kan man lige akkurat ikke se, så der kan man bare se, at bølgerne bryder på en mærkelig måde, så skal man virkelig have øjnene med sig. Og det er pisse anstrengende at sejle. Jeg navigerer helt vildt meget. Jeg har både apps på iPad og telefon og alt muligt kørende samtidig. Den der iPad, den er ved at løbe tør for strøm hele tiden, fordi det er en gammel iPad. Og der er ikke noget ophæng til den, så jeg har lavet et af en elastik, så den hænger og dingler og sådan noget. Det er sgu lidt, ja, det har været en hård dag. Men så skete der så det fantastiske, at så kom solen, og så drejede vinden, og så kunne jeg holde den der ø op. Og så herinde bag øen, der ligger simpelthen det mest mageløse sted, der hedder Ringsøen, og det er fordi, det er en rund ring, og der ligger folk for anker. Og da jeg kom sejlende ind, så kom der nogle søde svensker og råbte til mig, at jeg skulle komme sejle efter der, hvor de parrede. Og nu ligger der ligger nogle billeder sammen med videoen her, et fuldstændig mageløst sted, jeg ligger. Jeg er bundet fast til en klippeø med forenden af båden, og så har jeg anker ude på bagenden af båden. Og der er helt vindstille, og de har givet mig vand, og de har givet mig enormt meget velkommen gæstfrihed og velvilje. Meget, meget søde, dejligt sted. Og så har de også givet mig cigaretter. Og det var sjovt, for det vil jeg lige sige, det der med afhængighed. Da jeg sad ude i båden, så tænkte jeg, nu skulle jeg fucking bare i havn, og så skulle jeg have nogle små, jeg har holdt op med at ryge, men cigaretter er jo min sutteflaske, kan man sige. Så når jeg virkelig møder modstand, så er det jo cigaretterne, jeg får lyst til at ryge. Så jeg var helt oppe at køre, fordi jeg ville sejle til en havn, hvor jeg kunne købe nogle smøger, men jeg endte jo med at sejle til en ø, hvor der er totalt ydet. Og så nabokonen, hun ryger, og så kunne jeg simpelthen ikke dybe mig for at spørge hende. Og så fik jeg 3 smøger og en lighter i en pakke. Og tænk engang, jeg har jo ikke røget den endnu. Og det er lidt sjovt, jeg kommer muligvis til det. Jeg tænker måske også, det er fint nok at ryge 3 smøger på sin sommerferie. Men det er fordi, det jeg synes, der er lidt spændende, det er det der med,
at så kan jeg få det sådan, jeg ved ikke om man kan, jeg kan i hvert fald få det sådan, at jeg er nødt til, det har været så synd for mig, nu må jeg også gerne få en cigaret. Det kan være nogle andre, der har det med noget andet, med rødvin eller alkohol eller cola eller noget andet. Jeg har det med cigaretter, ikke? Jeg hverken ryger til daglig, jeg drikker heller ikke alkohol, jeg spiser ikke kød, jeg ryger heller ikke fede længere, så jeg gør ingenting. Og så har jeg de der små og når verden så er lidt imod mig, så har jeg det virkelig sådan, jeg har bare fortjent en cigaret, lille Anders. Hvor er det synd for dig, nu skal du få en cigaret. Men jeg har ikke røget den nu, fordi jeg skal lige, det er jo det, der er sjovt, det er jo, når man så kommer hen over den der mentale nedtursperiode og kommer tilbage i mit normale, sådan balancerede sindstilstand. Altså jeg har faktisk ikke lyst til at ryge de smøger. Men nu har jeg dem som backup. Det var en længere snak. Nu skal jeg sove, fordi natten i nat var jeg helvede til, fordi jeg lå for anker, så jeg blev hele tiden vækket, hver gang båden bevægede sig. Jeg var oppe og tjekke ankerkæden 10 gange. Som nogle af jer måske ved, så er jeg på vej hjem til København fra Stockholm i min nyindkøbte Mini Transat båd. Og jeg er i noget, der hedder Akerø Sund, hvor jeg skulle have en hviledag. Og tanken var, at jeg skulle reparere lidt på båden og restituere mig selv, fordi jeg synes, det har været nogle hårde dage. Og hviledagen lagde ud med, at jeg smed min telefon i vand. Og alle mine kort og sådan penge og hvad der ellers er i sådan et telefonkopper. Og så har jeg ellers brugt hele dagen på at få en gammel iPad, som fulgte med båden til at virke sammen med min computer. Og det er ikke nogen hemmelighed, at jeg har været rimelig lav på de mentale batterier oven på det. Og så endte det, som det jo gør, hvis man stoler på universet og måske lidt på heldet. Så endte det med, at de sødeste danske tursejlere, der ligger lige over for mig, de simpelthen har hjulpet mig med internet og kaffe og søkort og navigation og mental support. Så nu er jeg oppe igen og har forkælet mig selv med en pizza. Den ser sådan ud og koster 195 svenske kroner. Så kan man argumentere for, at selvom den svenske kurs er lav, så er det måske lidt meget for en pizza, men lad nu det ligge. Men denne her update, den er lidt anderledes, fordi det er nok den update, som en sejler allermindst har lyst til at skulle lave. Det er sådan, er det i hvert fald for mig. Jeg har været ude i dag i en tordenstorm, som har væltet båden, og som har revet en masse ting i stykker, blandt andet begge mine ror er gået i stykker, og noget af skydsystemet og noget af masten er gået i stykker. Og det har ført til, at jeg til sidst måtte kalde efter hjælp, fordi jeg ikke... der skete jo det, at det blæste rigtig meget. Sådan er det altid lige foran et tordenvejr. Og så lige så snart tordenvejret er lige over en, så kan man risikere at vinden den dør helt, og det gjorde den. Og det skete for mig, der skete det på et tidspunkt, hvor jeg lå lige ude foran et fyr, der er omkranset af nogle ret heftige rev. Og der er meget, meget store bølger, fordi de kommer helt ud fra Østersøen, så de bliver både store og lange. Og de skubbede mig simpelthen ind mod det rev. Og jeg kunne ikke gøre noget, så jeg var nødt til at kalde efter hjælp. Så først forsøgte jeg at kalde efter en sejlbåd, der var i nærheden, og han reagerede ikke på VHF-radioen. Det gjorde til gengæld den svenske kysttjeneste. Så jeg havde en snak med dem, og vi blev enige om, at de skulle sende en båd ud og hente mig. Så det gjorde de, og nu er jeg kommet ind for et par timer siden og har lige fået taget mig et bad og lige sådan landet lidt i det. Og det er sgu sådan lidt ambivalent, fordi jeg vil jo allerhelst kunne klare alting selv, og
Og det tror jeg simpelthen også godt, jeg kunne have gjort. Det, jeg synes, tror jeg har sat sig i mig, det er selvfølgelig alle lidt dramatisk at blive hentet lige foran et rev i store bølger af en gummibåd. Men når det er sagt, så tror jeg også, det er det, at det også handler om båden. Det er en god båd, jeg har købt, men den har ikke sejlet sådan nogle ture her før, og vi har virkelig fået tæsk de sidste par dage. Vi har fået sejlet kæmpe store bølger, så der er rigtig mange ting, der kan løsne sig, bolde og skruer og møtrikker og sådan noget, der skal spændes efter. Og lige nu, der har jeg meldt det til forsikringsselskabet, men de har selvfølgelig lukket, så jeg ved ikke lige, hvad de tænker om det, men jeg sidder selv og tænker, om det bedste nu, det er for en lastbil til at køre båden til København. Fordi jeg har ikke særlig meget lyst til at tage ud, før de ting er repareret, og jeg har sådan set ikke særlig meget lyst til at stå på kanten af en bro på en svensk havn, hvor jeg ikke har noget netværk og ikke har adgang til de ting, jeg normalt har, og skal forsøge at reparere det og gøre det i en stand til, at jeg kan sejle 350 sømil med det. Så status lige nu er, at jeg er sgu lidt sådan mentalt slået ud. Det har jo været nogle hårde dage, og jo også nogle smukke dage. Der er både smukke ankerpladser og solskin og dejlige oplevelser med andre mennesker og smukke svenske piger, og ikke jeg har haft oplevelser med dem, men de er her. Så på en eller anden måde så indeholder det meget ambivalent, fordi det både indeholder meget skønhed, men jo også nu ligesom lidt brat opvågning til en virkelighed, der hedder, at jeg faktisk er i tvivl, om det er forsvarligt at sejle i båden, som den har det nu, og med de nødreparationer, jeg kan lave. Så opdateringen er, at jeg har det godt, sådan efter omstændighederne. Det er vist kun mit ego, der er ramt, om man så må sige. Nej, jeg ved ikke, om jeg er specielt ramt. Jeg synes selvfølgelig ikke, det er fedt. Jeg vil allerhelst kunne klare at sejle skidtet hjem. Det er jo det, der har været planen. Men så jeg ved ikke, om jeg er ramt på hverken stolthed eller ego, men jeg er nok ramt på, at det var lidt et wake-up call i forhold til, at man kan altså komme tæt på de der skær, og det er sgu ikke for børn. Hvis man banker ind i sådan et, så er der ikke nogen båd tilbage. Hvis man ikke er meget heldig, så er der heller ikke noget menneske tilbage. Så status for mig er, at nu sidder jeg her og vil igen købe en pizza. Den var ikke særlig god den sidste. Jeg vil allerhelst have en god burger. Problemet er, at alt hvad de laver her, det er på elkød, og jeg synes sgu, det er lidt absurd at æde en el. Jeg er jo glad for filmen Bambi, ved I. Så jeg finder på noget. Men det er status for mig, så lige nu ligger jeg i havn, så I behøver ikke det med jer, der kunne finde på at være nervøse for, om jeg ligger og driver rundt ud skærgården. Det gør jeg ikke. Jeg ligger stærkt fortøjet til en bro. Og her har jeg tænkt mig at blive og lige sådan samle mig og finde ud af, hvad næste step skal være. Ja, hej med jer venner. Her er det Anders Sten. Jeg sender direkte fra min Mini Transat, der lige nu ligger i havn, cirka 150 km syd for Stockholm. Og endelig i dag kan jeg lave en opdatering, hvor man måske kan fornemme på mig, at både mit humør og min energi er lidt mere i top. Jeg har godt nok været nede i nogle bølgedale, og det tror jeg, man har kunne fornemme på det, jeg har lagt ind indtil videre. Som I ved, skete der jo det i går, at jeg blev trukket ind af kystvagten, og det sætter sig sgu dybt i en gammel sejler som mig. Så dagen i dag har været fuldstændig eminent i sammenligning med de øvrige dage. Den startede med, at mine søde danske venner, som jeg har mødt her på turen, det er anden havn, jeg møder dem i, de inviterede mig på morgenmad med bacon og æg og ristet brød, og de havde endda købt kanelbulla til mig. Og det er jo altså dejligt at føle, at der er nogen, der bakker lidt op. Og så fortsatte dagen helt eminent med, at min søster og hendes mand og børn, som er på ferie i Vestervig, som er en by, der ligger cirka 60 km herfra, kom på besøg og gav frokost, og vi fik dejlig is og kaffe og snakkede, og jeg fik kram og kys og alt muligt. Og de kom også med en ny telefon til mig. Godt nok en Samsung, det er et hårdt slag for en Apple-mand som mig, men ikke desto mindre. Det er jo vigtigere, at jeg har fået en telefon og et svensk SIM-kort, så nu skal jeg til at prate svensk, når jeg ringer. Så det er bare dejligt. Jeg har repareret på båden i dag, jeg har købt et nyt anker, jeg har repareret roerne, jeg er i gang med at reparere de ting, der er gået i stykker på masten. Jeg har ryddet op i hele båden, jeg har hængt mit tøj til tørre, jeg har endda været i bad. Det er fuldstændig en ny ting at både være tør og ren, det har jeg ikke prøvet i mange dage efterhånden. Og bedst af alt, så har jeg fundet via megen hjælp fra havnepersonalet frem til et firma, som ligger en time tid herfra, som sælger påhængsmotorer, og det ser ud til, at de har en påhængsmotor til mig. Og den får jeg i morgen kl. 11, hvis de har den. Og så er det sådan, at jeg har dykket dybt ned i søkortene og fundet ud af, at der jo er, det tror jeg godt jeg vidste, men jeg har i hvert fald undersøgt det endnu grundigere, at der er noget, der hedder en indenskærsrute, hvor at jeg jo hidtil har sejlet helt ud, uden for skærgården, helt ud på åben hav, og så sejlet derude, og så sejlet ind igen, når jeg skulle sove. Og jeg kan jo se, for det første så har jeg jo gjort det, fordi jeg gerne vil undgå at sejle ind i et skær. Det er min store frygt. Jeg håber, eller tror jeg måske, det er for alle, der sejler her. Og alligevel endte det jo med, at jeg var ved at drive ind i et skær, så man kan sige, det hjalp jo ikke.
Til gengæld så har det jo også den pris, at jeg sejler pisse langt for at komme derud, og båden får rigtig mange tæsk, og det er rigtig hårdt vejr, og jeg bliver pisse våd, og alt bliver vådt, og der er rigtig meget vind. Så nu har jeg sat mig for med min forhåbentlig nye påhængsmotor i morgen, og prøve at tage den indeskærsrute, og den går faktisk hele vejen til Karlskrona, som er relativt tæt på vores hjemstavn. Meget tættere, end hvis jeg skulle sejle udenom, kan man sige. Og det er sådan, at noget af vejen kan man sejle for sejl, fordi der er bredt nok. I princippet kan man sejle hele vejen for sejl, hvis vinden er i den rigtige retning, men det kan man jo ikke regne med, den er. Så med en forhåbentlig 6 hestes påhængsmotor bagpå, så ser det ud til, at jeg vil kunne sejle en meget smukkere rute, en meget mere direkte rute, og en rute, hvor der ikke er lige så meget vind. Og så får jeg måske tid til at nyde skønheden, fordi sagen er den, at nu er jeg gået rundt her på havnen i dag, og egentlig faldet lidt ned i, at har pisse smukt, og har utroligt dejligt, og jeg er jo altså på sommerferie, og jeg møder en masse dejlige mennesker. Jeg tænker sådan på, at når jeg ikke tjekker nyhederne endnu, når jeg er derhjemme og tjekker TV2 8 gange om dagen, så kan jeg jo se, at det hele handler om krig og død og ødelæggelse. Og jeg kan bare sige til dem, der skulle være i tvivl, at når jeg er herude i, så at sige, den virkelige verden, det er altså ikke for at lyde hellig eller noget, men så møder jeg kun varme og hjertelige mennesker, som gerne vil hjælpe mig, og som gerne vil bakke op, og som er søde og rare og venlige, og det er rigtig smukt og dejligt. Og det vil jeg prøve at se, om ikke jeg kan få lejlighed til at nyde lidt mere, når nu jeg kommer ud på denne her forhåbentlig smukke og lidt nemmere rute. Så jeg håber, I har lyst til at følge med, fordi jeg tror måske, at det her det er et breaking point, et point of no return på den her tur. Og jeg skal selvfølgelig nok opdatere, forhåbentlig også med billeder og alt muligt andet lækkert. Men nu vil jeg spise mit tørfoder og drikke min tør kaffe, og så vil jeg restituere indtil i morgen, som forhåbentlig bliver en lige så fed dag som i dag. Mini Transaten stadigvæk på samme bro, som jeg har ligget på de sidste par dage. Endnu en skøn dag. Jeg har fået den nye motor. Jeg har brugt hele dagen på at lave motorbeslag og lave benzintank og trække ledninger og kabler og gøre alt muligt. Og jeg ved ikke, om man må sige i Danmark i forhold til janteloven og sådan noget, man er lidt stolt af sig selv. Men jeg er lidt stolt af mig selv, fordi at jeg synes, jeg har været grundig. Rigtig grundig. Og jeg synes, jeg har tjekket alting flere gange, og jeg har smurt beslagene, og jeg har spændt boltene, og jeg har boret ekstra huller og lavet sikkerhedsliner og ekstra bolter, jeg ved ikke hvad. Så det er, motoren er klar, og jeg har plottet ruten. Den er indeskærs, jeg håber at det bliver smukt. Vejrudsigten ser fornuftig ud. Jeg er i gang med at lave det aller sidste. Til dem af jer, der ved lidt om sejlsport, så er jeg ved at gennemgå riggen for at tjekke, at min rigbolte og ringene og sådan noget sidder ordentligt. Til dem, der ikke ved, hvad fanden jeg snakker om, så betyder det bare, at jeg vil prøve at være grundig. Så grundig jeg overhovedet kan. Jeg kan huske fra dengang, vi sejlede kapsejlads, at det der med at være uheldig, det er ligesom om, jo grundigere man blev, og jo dygtigere man blev, jo mindre uheldig var man. Og jeg tænker, at jeg er selvfølgelig godt klar over, at vi kan risikere, at jeg i morgen laver en opdatering om, at jeg har knaldet ind i en sten. Og i dag er det en rigtig dejlig dag, fordi i dag er det lykkedes at komme helt til Vestervik. Min lille nye fine påhængsmotor, den har sejlet hele vejen uden at slå en prut forkert. Jeg har sejlet næsten 33 sømil, som svarer til noget, der ligner 50 km, og det er jo det, man vil kunne klare på en halv time i bil. Det tager 8 timer i båd, 7 timer. Men det er en tidlig opdatering, den kommer her om eftermiddagen, og det gør den jo, fordi jeg er fandme kommet ind. Altså så hurtigt gik det, jeg sejlede kl. 9. Jeg havde købt dejlige morgenbolle og Starbucks-kaffe. Der ligger ikke en Starbucks ude i klipperne, men sådan nogle, man kan købe på dåse, ikke? Og så sejlede jeg afsted ind ad den der fine indlandsrute, og som jeg jo sagde i går, at jeg drømte om at få sådan en tur, hvor jeg bare kunne sidde og slappe af og nyde skærgården, og det fik jeg i den grad. I vil se længere ned den her post, at jeg er fuldstændig overspammer med skærgårds idyl. Jeg har taget 100 billeder, tror jeg. Og så sejlede jeg for motor de første par timer, og så tænker jeg, at man kan jo ikke bevare det navn sejler, Anders, hvis man kun sejler for motor. Det lyder næsten, altså det føles næsten som om, jeg er lidt utro over for mine sejlsportsgener, om man så må sige. Så jeg tænkte, at jeg ville hive fukken op. Jeg gad simpelthen ikke sætte storsejlet, fordi jeg er simpelthen så træt i arme og ben og krop. Og jeg gad fandme ikke sætte det sejl, så jeg hævde bare fukken op, og så lå jeg og pludrede lidt for fukken og på motoren. Min søster kommer og henter mig lidt senere, så skal vi skal grille i haven, har de inviteret mig til. Det er fuldstændig fantastisk. Og så har jeg jo et problem, som jeg ikke har drøftet med jer, og jeg tror, grunden til, at jeg ikke har fået nævnt det, det er, fordi jeg kommer først i tanke om det, når jeg skal i seng. Og det er, at min seng jo i virkeligheden ikke har en madras, men har en form for havestolshøne.
Så jeg ligger exceptionelt dårligt om natten, og det sætter sig i kroppen. Jeg kan godt mærke, at jeg både er øm i skuldre og knæ og ben og lår og alle vejen. Så jeg håber, at her i Vestervig, der skal det lykkes mig at få fat i en madras. Jeg har haft en fuldstændig skøn aften i går med min søster og mine niecer og hendes mand Sten selvfølgelig. Og de var fantastisk søde og har kørt mig i både Biltema og i Jysk Sengetøjslager, som man åbenbart også har her i Sverige. Så jeg har fået madras, jeg har fået sædestol, som står lige der. Jeg har også taget nogle billeder af den, og den er væltet, kan jeg se. Og jeg har fået knæbeskytter og bådudstyr og alt muligt lækkert. Og så har jeg fået grillmad, og så har jeg haft en dejlig nat i havnen i Vestervig. Og da jeg så skulle afsted i morges, eller i formiddags, så kom havnevagten, fordi jeg skulle betale selvfølgelig. Og så sagde han, ved du godt, at Svend Yrving bor her? Og nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der følger Svend Yrving, det er der nok ingen, der gør, men helt kort, så er han en oldgammel mand, som ligger og sejler ude på de store oceaner i sådan nogle små joller, han selv bygger. En meget inspirerende fyr. Og så tænkte jeg, det kunne jeg fandme ikke lade min næse gå forbi. Så jeg ringede lige til Yrving, og han kom sgu bare lige ned i båden. Og så fik vi en dejlig snak. Og han er sådan en gammel, lidt stedig, semisur svensk mand, så han havde ikke sådan alt muligt positivt at sige om min båd, men det er nu lige meget, fordi jeg ved godt, at vi følger nogle forskellige strategier, om man så må sige. Men det var i hvert fald rigtig spændende at møde ham. Så det fik jeg lige gjort, og så daffede jeg ud der ved 2:30-tiden, tror jeg. Og det har været en fuldstændig udramatisk tur. Min lille påhængsmotor, den pludrede afsted. Fuldstændig skønt. Og jeg er gået ind i et lille, meget smukt lille ankersted. Jeg havde håbet, jeg kan lige prøve at svinge telefonen rundt. Jeg havde håbet, at jeg kunne gøre det der, som svenskerne gør, med at sejle næsen helt op til klippen, og så smide hækanker og binde sig fast til et træ. Men jeg tror ikke, jeg kan, fordi jeg tror simpelthen ikke, der er vand nok derinde, men det kan godt være, at jeg lige prøver, fordi jeg synes, det kunne være lidt bladet at gøre det. Så nu ligger jeg her, og dagen i dag har været udramatisk, og så er det jo det, at en del af mit projekt, udover at sejle langt væk i en lille båd, handler jo også om noget med at prøve at finde lidt ind i mig selv på, altså sådan, i forhold til det her med, at nu har det været nogle dage, hvor der har været sådan meget dramatik i den ydre verden. Og det er klart, at det sætter jo også nogle spor i det indre, det der med at være lidt nervøs hele tiden, og være lidt på vagt hele tiden, og som jeg har snakket om, har lidt svært ved at nyde det hele, fordi jeg hele tiden er lidt på vagt. Og det skal man selvfølgelig være, når man sejler, men jeg synes egentlig også, der er en lidt spændende mission i at prøve at minde mig selv om, og slappe lidt af, og tage det lidt roligt indeni, og at tingene nok skal gå. Nu gik det lige så godt, og jeg havde en sjov fornemmelse af, at det næsten var blevet fornemt med den der påhængsmotor kortet, og det kørte bare. Og det skulle vise sig at holde stik, fordi jeg skulle have været afsted i dag fra den der fine lille ankerplads, jeg viste jer i går, som i øvrigt var vældig smuk, og jeg har også været oppe i nat for at tjekke ankeret, og det var meget smukt og stille natur, og jeg følte nærmest, at jeg trængte mig på. Jeg turde næsten ikke lave en lyd, fordi det var ligesom om man havde stjålet en plads i naturen, eller sådan lånt sig ind, eller sådan, jeg ved ikke. Det var en meget, meget smuk og speciel følelse. Og jeg sejlede afsted i morges med dejlig morgenmad i form af selvfølgelig tørkost og også lidt kaffe. Og så skulle jeg sejle den her indskærsrute, og jeg kunne godt se på kortet, at den var snæver, men jeg var godt nok overrasket over, hvor snæver den var. Altså afmærkningerne lå med få meters mellemrum, og der var hele tiden sten og skær og alt muligt, man skulle inden og udenom. Og da jeg var cirka halvvejs, så gik det selvfølgelig galt. Jeg sejlede ind på noget vand, som ifølge kortet var 3-6 meter, og båden stikker jo 2 meter. Og jeg ramte en sten, og det lød ikke særlig voldsomt. Det var bare sådan en lille dunk, og så gik båden i stå, og jeg sejlede meget langsomt, fordi det var et svært sted at sejle. Og så da jeg bakkede tilbage, så kunne jeg se en meget smuk hvid sten, der lå nede på bunden, som ualmindeligt meget lignede en torpedo. Præcis ligesom den, der sidder i bunden af min køl. Og det skulle selvfølgelig vise sig, at jeg har tabt bulben eller torpedoen på kølen. Hvilket er på alle mulige måder ærgerligt og trist. Den ligger på ikke ret meget vand, og jeg har været oversnakket med et bådeværft, og vi finder nok en løsning. Nu skal jeg vente på forsikringsselskabet. De åbner selvfølgelig først mandag morgen. Så jeg kommer til at holde weekend her i Figeholm. Eller Figeholm. Og båden kunne flyde. Der er ikke noget vand. Der er umiddelbart ikke sket noget. Jeg tror simpelthen bare, det er sådan helt clean cut, at kølen er bulben er brækket af. Så det er både godt og skidt. Man kan sige, at det er godt, fordi at der ikke skete mere, at jeg ikke er sunket, og jeg har lykkes med at komme i havn og sådan noget. Og det er selvfølgelig skidt, fordi vi skal jo have en eller anden båd derud med en kran og en dykker og hive den op igen. Med mindre forsikringsselskabet vurderer, at der skal støbes en ny. Det venter vi med. Så lige nu er jeg her, og som jeg jo har sagt undervejs, så handler min rejse jo også om
Det der med at være i stand til at bevare den indre ro, selvom at der er udfordringer, og i øvrigt også give slip på den indre uro, når der ikke er nogen udfordringer. I dag har jeg altså fået kastet en udfordring i hovedet, som jo selvfølgelig er træls, for nu at sige det på godt jysk, men som jo kunne have været værre. Så den er jo trods alt ikke værre, end at jeg jo sidder her og har det godt. Så i denne her, der lugter helt vildt af benzin, jeg er lidt i tvivl om det er min. I denne her fine lille by, der er både en Coop, der har åbent til 8, og så er der et pizzeria, der hedder La Dolce Vita. Og det tegner jo altid godt, når de giver det sådan nogle storladende operanavne. Så jeg tænker, at jeg for tredje gang skal prøve en pizza capricciosa med champignon og skinke for et par hundrede svenske. Og så, nu bliver det regnvejr, men i morgen skulle det blive dejligt solskin, så tænker jeg, at jeg kan gå og nulle lidt med båden og måske prøve at få lidt gang i noget nem idé og noget e-mail og sådan lidt andet. Så en opdatering for mig, der prøver at se skønheden i det uskønne. Ja, hej med jer venner. Her er det Anders Sten, og denne her gang er det ikke live fra min Mini Transat. Denne her gang er det live fra min mors altan, fordi jeg er nemlig kommet hjem. Der er gået nogle dage, hvor jeg ikke har opdateret, og det er fordi jeg har ligget i den havn, som jeg endte i, efter jeg havde tabt bulten på min køl. Der har jeg ligget og ventet et par dage og haft dialog med bådeværfter og forsikringsselskaber og transportfolk og jeg ved ikke hvad. Jeg har fået dejlig mad fra La Dolce Vita. Jeg har både prøvet et bud på en svensk burger, og så har jeg prøvet den der gode capricciosa et par gange. Og det har været med til at holde moralen højt, mens jeg har ventet. Det endte med, at jeg i går morges var ude med en dykker i en kranbåd og finde bulten og få den samlet op. Og var over på værftet og hjælpe med at løfte båden på land. Så nu står den på land i Sverige, og Mathias fra Figeholm Marine vil prøve at se, om han kan udtænke en kreativ løsning til at få koblet kølen tilbage på båden. Jeg tager afsted igen lige så snart båden er klar, så sejler den selvfølgelig hjem, som planen var. Min lille båd. Se der. Ej. Min lille bitte båd. Min lille forladte båd. I 2 år har du stået der. Skat. Ej, hvor er den fed, mand. Jeg sælger den aldrig. Gud, hvor jeg elsker den båd. Og den her båd er jo for mig det ultimative eventyr. Og jeg sælger den aldrig.